Min gruppe og jeg har valgt Plovman Flowers. Så har vi vores kernebudskaber, som på hjemmesiden tager udgangspunkt i trends inden for bæredygtighed og AI, hvilket også efterspørges en del af målgruppen. Og her lægges der også vægt på hurtige og nemme løsninger til valg af blomster og buketter. Og i forhold til det første kernebudskab, handler det om, at vores blomster indgår i et cirkulært kredsløb, hvor vi minimerer spild og tænker genbrug. Og nummer 2, blomsterløsninger til enhver lejlighed, er, at vi tilbyder blomsterløsninger, der kan bruges til både hverdag og særlige anledninger. Og nummer 3, alle vores blomster er dyrket med bæredygtig omtanke for naturen, hvilket betyder, at alle vores blomster er dyrket med fokus på bæredygtighed og hensyn til naturen. Ja, og i forhold til vores kernebudskaber og vores bæredygtige tilgang til hele det her koncept, har vi både skabt et bæredygtighedsbadge og lavet en infographic, som er den her cirkulære blomsterrejse. Vores bæredygtighedsbadge det er placeret i toppen af billederne på buketterne og de forskellige produkter, og det indikerer så den her cirkulære blomsterrejse. Og den her har vi så lavet til vores infographic, der indikerer den her rejse, hvor blomsterrester bliver spist af kompostorme, og herefter bliver det til nyt jord, hvor nye blomster kan vokse op herfra. Den første, jeg vil fortælle om, er vores persona, Selina Thomsen. Hun ønsker et nemt og overskueligt køb, og har høj interesse for bæredygtighed, men hun vil helst ikke overvældes med information, fordi det kører hun hurtigt træt i. Hun værdsætter derfor også kvalitet og tryghed, og derfor er det vigtigt med en troværdig hjemmeside for hende. Herudover kan vores chatbot i den her sammenhæng bruges til at give hende personlige anbefalinger, forklare bæredygtighed i et passende niveau, der passer til hendes hastighed, og herudover kan den også reducere usikkerheden i købsøjeblikket. Yes, og så har vi brugerrejsen, som viser kundens vej fra opmærksomhed til genkøb. Brugeren her, hun søger blomster på internettet, finder frem til vores hjemmeside og klikker for at se mere. Her falder hun så over det her bæredygtighedskoncept, vi har, hvor hun så mener, at det passer perfekt til det, hun bestemt søger efter. Her kommer hun så i kontakt med vores chatbot, som ligesom sparer hende for at skulle læse alt det her information, hvor hun kan spørge direkte, hvad og hvordan hun skal købe. Her finder hun så frem til en begravelsesbundle, hvor hun så læser om det her bæredygtighedskoncept med blomsterresterne, der bliver spist af kompostorme og lavet om til nyt jord, hvor der kan vokse nye blomster. Her rammer det hende meget følelsesmæssigt, da hun synes, det er en sød tanke, og beslutter sig så herfor at ligge i kurven. Efter hun har fået en bekræftelse, og buketterne er blevet leveret til hendes adresse, så får hun så en besked, enten nyhedsbrev eller besked på, at jorden er plantet, og blomsterne kan købes igen. Og det her skaber så en del værdi for brugeren, og derfor vælger hun at vende tilbage og handle igen. Så vil jeg lige komme ind på, hvordan vi har arbejdet med adfærdsdesign i forhold til Higgs Law. Og så tager jeg lige med ind til Figma her, for lige at gøre det lidt større og tydeligere. Ja, og ifølge Higgs Law, tager beslutninger længere tid, jo flere valgmuligheder man har som bruger. Og her gør vi så brug af vores AI chatbot til at reducere valgmulighederne, ved at den foreslår relevante og bæredygtige produkter, så brugeren hurtigere kan træffe et valg uden at blive overvældet, som jeg også tidligere nævnte i forhold til vores persona. Og ved at reducere antallet af valgmuligheder og gøre handlingerne tydeligere, kan vi også forenkle brugeroplevelsen og mindske frustration i hele købsprocessen. Og her har vi så udarbejdet et heuristisk evaluering, som viser, at hjemmesiden har flere
usability-problemer, som kan forvirre brugeren. Og så er der lige 2, jeg gerne vil tage fat i her. Det er nummer 8, som er æstetik og minimalistisk design, hvor at vores tekstboks den mangler luft, hvilket gør indholdet sværere at overskue på mobil. Hvor vi så her skal have forslaget til forbedring, tilføje mere padding og whitespace. Hernede i nummer 5, der har vi vores chatbot, forhindre fejl. Og det vil sige, at vores chatbot ligesom linker brugeren til den forkerte eller irrelevante sider. Her har det så også været lidt af en udfordring, da den eneste gratis chatbot-funktion har været den, vi benytter nu. Og derfor har vi også været lidt begrænsede. Yes, så har vi tests, og vi har lavet 2 typer forskellige test. Brugertest herover har vi gjort mere i løbet af udviklingen af websitet, hvor testene her har vist os, at hjemmesiden opleves som visuelt stærk og personlig, og at pakkeløsninger er intuitive. Samtidig efterspørger brugerne mere tydelig købsguiding, klar information om bundles og bæredygtighed samt bedre visuel balance, især på mobilen. Og så har vi også udviklet en hi-fi-test stort set til sidst i udviklingen af vores hjemmeside. Og den viser sig, at designet er visuelt flot, men er præget af for lidt luft og for store tekster og billeder. Det er så især på forsiden her af vores website, hvilket skaber visuel støj, både på computer og mobil. Navigation og bundleløsninger fungerer godt, mens produktsiderne opleves som mest behagelige. Og den største svaghed her, det er chatbotten, som forringer brugeroplevelsen. Med baggrund af testene valgte vi så at justere på noget forskelligt. Vi justerede en del på mobilen for at få den præcis responsiv, hvor vi brugte noget CSS. Vi har lavet en del mere whitespace, hvor vi har gjort det delvist ude i siderne, men også mellem billeder og knapper. Her har vi også prøvet at lave en tydeligere formidling af bæredygtighed, som er i forhold til vores side med vores cirkulære blomsterrejse. Herudover har vi lavet en optimering af chatbotten, hvor vi har gjort den mere personlig og hjælpsom, hvor den ligesom nævner de her ting, du kan trykke på med det samme, i stedet for at skal til at spørge den. Ja, og som tidligere nævnt, har vi haft lidt problemer med at få mobilsiden responsiv. Her har vi så brugt noget CSS, hvor vi faktisk både har gjort det på mobil og på tablet. Og det er i forhold til tidslinjen. Har vi så fået important ind, som ligesom overgår det design, der allerede er skrevet ind, for at vi er sikre på, at den ligesom bliver responsiv. Herudover har vi også gjort billederne lige store alle sammen, så vi ligesom får den her flottere sammenhæng. Ja, og her er så en lille konklusion på det hele, og min del af problemformuleringen. Og konklusionen er, at AI kan bruges til at gøre købsprocessen mere enkel, ved at hjælpe kunden med at vælge og skabe overblik. Samtidig med det bliver det bæredygtige koncept også kommunikeret tydeligt gennem vores visuelle stil og de forskellige ikoner, samt den her cirkulære fortælling, vi også har med som infographic. Og det har gjort kunden mere tryg i sin beslutning og mindsker også alt usikkerheden. Og på den her måde bliver det bæredygtige valg også mere nemt og mere naturligt for kunden at træffe.